Kurau. Jij? Ja, nou, zo is zo jij zit hier. Ja, jij lijkt ook. Goeie ongeveer. Jij? Misschien schuil met mijn aanslag. Die is wel even leer. Ja. Ja, ik geef wel een keer een keer. Oh, zo schuil ik aan mijn schuil. Zo, we zien weer gerande. Jeg går efter lyden, jeg kan heller ikke se. Hold kæft, mor. Perfekt. Engagement. Perfekt. Som jeg kunne sige, der er så fløj en rimelig lige. Og så flyver den bare hele tiden. Det er også gerne. Det er også fuld. Sidste skud her. Ja, jeg håber, I kan lide det, jeg prøver her. Og... Men vi ses. Med min sniper. Det er sådan, at man ser ud, når man laver en riffle. Det er Call of Duty. Team Fortress. Ja. Vi ses.